Få minutter fra Aalborg bygrænsen ligger herregården Klarup. Her afvikles der fødevarer og livsstilsmarkeder hver måned året rundt. På markederne finder du et udvalg af landsdelens bedste kvalitetsforretninger inden for delikatesser, vin, kød, grøntsager, tøj, smykker, kunsthåndværk og mange flere spændende kvalitetsprodukter. Jamen, det ser fint ud, de ting, der er her. Ja, det ser godt ud. Ja, det er nogle gode kvalitetsting, der er her. Det er jo nogle rigtig lækre omgivelser herude. Jeg synes, det er rigtig fint. Og så har vi købt lidt god spejlpølse og hvad var det mere? Pølser. Det er jo en frilandsslagter, en frilandsslagter, som lige var startet op også. Nej, de mødekommende udstillere, synes jeg. De er meget gode til at tage kontakt uden at være anmæssende. Ja, vi kom jo til en portugisisk forretning, og vi står faktisk til på ferie i Portugal. Og så var det lidt spændende at snakke med hende, for hun var portugiser. Og så vi købte så lidt vin og lidt oliven og sådan lidt. Spændende produkter. Så vi kom der herfra med masser af poser. Ja, vi har faktisk købt ret meget. Vi har købt mere, end vi lige havde regnet med. Ja. Det er lidt farligt faktisk at tage ud. Og så fik vi jo egentlig også lige en god information om, hvad vi sådan skulle lægge mærke til i Portugal. Så det var jo rigtig super. Det er altid rart at komme ud og købe ind, i stedet for at det altid skal være for et supermarked. Men så er der mange lokale slagter og man ser de her små specialprodukter, som det ikke er til at få i hverken City Syd eller i Føtex, eller hvor man nu handler ind henne. Fordi det er da ikke sidste gang, vi skal herud. Se på hjemmesiden eller Facebook, hvornår det næste marked løber af stablen.